Nå, i dag vil jeg så vise jer Jungleland sammen med mine 2 søskende, min bror Tobias, min søster Lina og mig. Så må vi lige gå i gang med jungletraktoren her. Altså det her, det er vores gamle rollercoaster. Og deroppe, der har vi den skøre mus, som vi også får et ride af i dag. For første gang. Her kommer de! Det så farligt ud. Så må vi se at komme videre til den skøre mus, som burde være klar. Ja, det har jeg sagt. Og det er det, som jeg nok har sagt, den vi har lavet i dag, sammen med vores far. Han hjalp os lidt. Og så en hel masse håndværktøj. Nå, Signe er klar? Og smil til kameraet. Woo! Det kommer hun, den smukke Line. Så og vi af. Så kan I se den smukke vogn, som I nok, den fandt vi oppe på loftet. Ja, den er ikke lige for en køn, men den er funky. Nå, så er vi på tide at sige hej. Farvel! Farvel og hej. En tur til! Hallo, mor. Og farvel herfra. Vi ses!